Hvad så? Kør den, Peter? Jeg tror, den er ved at være. Ja. Det er jo svært at mærke, ikke? Som du siger før. Ja. Rødfisk igen. Hvad så der? Hold da op, prøv lige at se den strive der. Prøv lige at se og finde det skidt der. Fem! Øj, den er stor, den der i bunden der. Nej, 5, ja. Der er 5 stykker, mand. Øj, flot. Hvor svært kan det være, mand? 4 og 2 og hesten. Må jeg lige låne den anden handske der, hvis det var? Så, Peter. Jeg har mere travlt med foto. 1. Godt, Peter. Der var en mere. Nå, så kan det jo ske. Jamen, de ligger i overfladen. Ja, så tager vi lige med nettet. Hey. Vi tager lige med nettet, hvor den anden. Vi tager en anden dag. Okay. Der var en fryser på Lige at se de øjne der, mand. Hold da op, mand, ja.